satan, mand. Er det dig, Thor? Hvad pokker? Er du kommet igen? Flemming? Flemming, prøv at komme og se, hvem der er her. Det var sgu da hyggeligt. Ja, så har knægten sgu da nogen at læse med igen. Det var sgu da hyggeligt. Hvad hedder du egentlig? Helle. Jeg var ikke jaloux. Jeg følte mig bare mærkeligt fortabt. Fordi jeg anede, at fra nu af var det Helle og Tore. Tore og Helle. Jeg håbede kun, der også kunne blive en lille bitte plads til mig. Skal jeg ikke også have et kys? Øv. Det er sgu da rart at vide, at han ikke er bøsse. Efterhånden blevet så moderne. Hvad fanden er du siger? Vi er forkælde snotvalde! Vi ses. Så du det? Hvad så? Hun var skræmt. Hun var skræmt for videre sans. Der er noget mystisk ved den mor. Hun var ingen heks. Hun var en kæmpe edderkop, der var ved at spænde dig ind i sine silketråde. De er jaloux på deres egen datter. Mm-hmm. Fordi de selv er varme på Tore. Er det? Ja, det er. Og hvad galt skulle der så være i det? Er det dig? Du ventede måske en anden? Nej. Nå, endelig. Fy, du stikker sådan en gammel luder. Nej, hov lige et øjeblik. Det er min. Tak. Ja, og så vil jeg anbefale jer at se lidt på Marx og Engels. Das kommunistische Manifest. Marx-revolutionen. Det er emner, der ikke har været berørt i flere år, så det kunne jo være, at de dukkede op. Yeah!